Hey Tristan, ist es zu sagen lit? Ja, verstehe, weil werde du hast es traurig, wa? Wir haben 13 Minuten nu, und wir können kun noch 7 Minuten davor. Okay, vil du være, så hører du sagt nej til et race. Det er så usikker selv for dig. Altså, jeg skal simpelthen ikke have smadret mit hår, det er slet ikke inden vi overhovedet mit øje. Ellers tak, du. Vil du være, jeg tror det er for sent. Skrotter. Sjovt nok. Jeg var ikke lige helt klar på den der. Hvem skulle have troet, at du kunne rette sidder mit hår egentlig stadigvæk ordentligt? Løs. Altså, sidder mit hår stadigvæk, eller? det er sådan, at kunne dyle det, mand. Ikke, der er ikke noget der. Hvorfor går du egentlig så meget op i, hvordan dit hår det skal sådan sidde på en mand der? Jeg tænker bare, det ikke ligegyldigt. Eller er det fordi, du gerne vil se godt ud til Rita? Nej, hvorfor fanden skulle det være det? Det kunne da bare godt være, at du var begyndt at kunne lide. Det søger sådan noget i lørdags. Hvad skal det betyde? Som om du ikke kan huske, hvad svedemål, mand. Kom nu. Som du ordentligt købet på tabt er ret stort. Kom nu, kan du tog. Damian, kig lige. Hvad? Sig, hvem der er kommet. Seriøst, hvad er ude i mosen, eller hvad? Mener du det? Mener jeg hvad? Du sender Ritz øjnene lige nu. Jeg sender sgu da ikke nogen øjne. Jo, du gør. Jeg vil sgu da aldrig sende Ritz nogen øjne. Jeg kender jo godt jeres relation. Okay, ja. Der er ikke nok på isen. Jeg er ikke på tværs. Det er et år siden vi slog. Ved du hvad? Faktisk så synes jeg, at du skal prøve at se, om du ikke kan charmere hende. Ved at slå benene væk under hende. Du ved, prøv faktisk at charmere hende med lidt af dit klassiske kluntede Tristan-nørderi. Hey, jeg er sgu da ikke kluntet. Hey, hvad med vi gør det til et vedmål? Den bedste mand ven. 50. Kroner. Klar. Okay. Velkommen. Så, nu skal du være her. Du sagde hun. Okay. Hej Rita. Det var min kammerat. Det skal du altså ikke tænke på. Jeg døjer også nogle gange med at finde balancen, når jeg får en til mig. Jamen jeg... Eller... Nu er du så fest, når... Altså, vi er godt nok lige kommet, så jeg tænker lige, vi skal finde stemningen inden, at vi kan svare på det spørgsmål. Ja, klar. Men, altså, kender vi egentlig hinanden? Ja. Altså, vi går på gym sammen. Vi har også tipper sammen i idræt. Vi er også lige kommet i gruppe sammen til årsprøven. Ja, ja, det er da rigtigt. Ja. Det er dig, der undgik at lave værmeløb for at ødelægge dit hår. Ja. Du er Torkil, ikke? Nej. Eller nej. Det er Tristan, som jeg hed, eller hedder. Rita, den er god til dig. Den.
Ja, hvad så? Hej. Noget i forestilling? Ja, det kan jeg tro. Hvad med dig? Hvis du dufter? Hvad er ymer du? Ja. Imponerende dem. Jeg vidste ikke, du spillede. Det kan jeg sige. Der er mange ting, der ændrer sig på nogle måneder. Ja, det er til at sige. Du er også blevet højere siden sidst, er det? Ja, den er blevet sygt højere. Ja. Wow. Det gjorde han sgu da overhovedet ikke. Det gjorde du da. Hvad snakker du om? Du er så tyk, Pernod Damien. Det der, ej, det er helt sikkert noget, du selv har fundet på. Nej, det er det ikke. Du er sikkert bare pjevs over, jeg rent faktisk vandt det ved mod det. Gjorde du bare slet ikke? Jo, det gjorde jeg. Nej, selv Samuel kunne score bedre, end du kan. Og han har endda en kæreste på. Sjovt. Sjovt. Kunne du ikke lige at bringe den fede prins ind i samtalen? Vil du være min mor, der er ødelagt nu, før vi overhovedet nåede i skole? Lidt i kasse på toppen, det siger jeg dig. Jeg kan jo regne ud, at du stadigvæk er irriteret over det der. De kunne rave mig en fjer, om han blev praktikant for min far. Jeg er ligeglad, ikke? Det er vi også noget tid, siden han sagde til mig, at jeg ikke måtte være en del af hans så fantastiske kamerafirma. Jamen, jeg har fandme også lyst til at være en del af et firma, hvor der slukker er noget så ufedt som, vi fanger den i virkeligheden. Altså Damien, du skulle heller ikke være en del af sådan et røvsygt firma. Kan du huske vores plan? Når vi er færdige med gym, så skal vi væk fra det her hul. Så skal vi ud og se verden, ikke? Jamen, det er vores plan, ikke? Okay, kan du huske, hvad vi altid siger? Ja. Vi skal være fri som fugle. Jeg ved godt ikke, Tristan. Ja. Ikke hoved, for helvede, Damien. Ej, undskyld. Så er det stadigvæk ordentligt. Ja, det er fint. Så gør det. Det gør det. Satan, vi skal afsted nu, okay? Satan, men nu kommer vi for sent, og de andre er allerede gået ind. Tristan, herregud, mand, slags nu af. Du dør ikke, at jeg kommer ind, men nu for sent. Jo, Damien, jeg dør. Nej. Jeg dør, fordi mine forældre, de slår mig ihjel, ikke? Jeg skal være heldig, hvis de kun lægger mig i gaden. Prøv se, selv Stine og hendes veninder, de kom lidt for sent, ikke? Og hvad så? Det er vel lige meget for mig? Altså, hvis mine forældre tænker, at jeg har fået ondt i pjektarmen, så dræber de mig. Hold i kæft. Der er sgu lidt galt. Hey Stine, hvorfor er du så nødtrykt? Er det fordi Samuel, han har glemt jeres svundested igen? Hvad fanden er der galt med dig? Hvad? Okay, hvad sker der lige? Samuel, han er død. Han blev fundet i skoven i nat. Politiet siger, han var død siden lørdag nat. Wow, det er jo forfærdeligt. Ja, det er virkelig ked af at høre. Ikke lad som om, det rager dig en skid, Damien. Jeg ved godt, hvordan du havde det med Samuel. Bare fordi din far brød sig mere om ham end dig. Hey, dog brød jeg mig ikke om Samuel. Men jeg vil sgu da aldrig huske ham død. Okay, Stine? Aldrig. Hey, Damien, er du okay? Er du okay, Damien? Hey, Damien. Har du dine piller? Hvor er din piller hen? Altså, Daniel, er du okay igen? Er vi tilbage? Ja. Det er godt. Hvad handlede det der lige om? Det rager ikke. Det er bare sensorisk overbelastning. Men det sker bare en gang imellem. Nå, det med Samuel. Har politiet ikke fundet ud af noget med ham? Hvordan han døde og sådan noget? Nej, det eneste jeg har fået at vide, det er, at der er ingen tegn på fingeraftryk eller andre former på DNA, så hvem end der har gjort det, har tænkt det igennem. Nej, seriøst, kom nu. De må da have en idé eller i det mindste et spor. Altså, hvor svært kan det lige være? Jeg kunne have gjort det bedre selv, Damien. Åh, nej. Åh, nej, hvad? Det er bare et bestemt blik, min kære ven Damien, han er altid for, når han besidder sig en svagt begavet idé. Men det er selvfølgelig ikke tilfældet den her gang.
vælte. Og han er væk. Hey, Damien. Damien, hvor brænder det? Jeg har en plan. Damien, stop nu. Du ved ikke, hvad vi siger, eller? Jo, jeg gør. Nej, du gør ikke. Sidste tjekke, der var du ikke spørg. Du har sikkert tænkt dig selv at løse mordet. Jeg havde jo ikke tænkt mig at gøre det alene, vel? Oh, Damien, stop nu. Her. Prøv at lytte til mig. Fordi, prøv at tænke over det her. Hvis du nu rent hypotetisk hjælper med at løse det her mord her, ikke? Så hvis vi starter lige nu, så kan vi også nå hjem til lørdagskylling, og der kommer ikke til at være nogen problemer. Vent. Altså, du har tænkt dig at pjekke. Ja. Altså, ikke møde op til timerne i dag. Ja. Og ikke engang aflevere det lektie, vi havde fået til dag. Christian, det pjek betyder. Hvad du mener? Ja, det ved jeg da godt, men du ved godt, jeg ikke kan pjek. Mine forældre, de bliver helt agurk. Altså, de slår mig ihjel. Kom nu, lad nu være. Jeg vil ikke dø i dag. Jeg ved ikke med dig. Men det gider jeg ikke. Lad nu være, kom nu. Damien. Jeg forstår ikke, hvad det er for en fantasiverden, du lever i. Altså, kan du ikke selv høre det? Det er åndssvagt, det her jo. Jeg har brug for det her, okay? Og vi gør alligevel alting sammen, ikke? Vi er team. Er vi ikke? Kom nu, mand. Altså, Damien. Sådan. Men du skylder mig eddermame med en røvfuld af en tjeneste ja, for det her. Jeg ved det godt. 100%. Du skal love mig, jeg må indkassere lige nu, jeg vil. På spejler, ja. Godt nok. Ja. Men hvad er planen så nu? Planen? Vi skal i uniform. Ærligt ikke. Jeg synes, jeg ligner den største klovn i det her. Hvad snakker du om? Du ser sgu da knaldskarp ud. Ej, det gør jeg simpelthen jo, ikke. Jo, det gør vi begge to. Men det er slipset. Lige vent op. Det her slips er sgu da noget. Det er mega fedt, altså. Og med skjorten. Det er perfekt. Jeg synes faktisk, at det her det er et værdigt moment, min ven. Et værdigt moment til vores mission billedbog. Smil! Jamen, det er godt, det her. Det er skide godt, det her. Vand, kan du ikke lige komme her med tasken? Jo. Få den her tilbage i. Det ville være rart. Nu når vi har fået alt det her klunds på, kan du så ikke fortælle mig, hvad planen er? Så nu af. Altså, jeg har styr på det, det har jeg sagt til dig. Så du vil slet ikke tænke over det. Altså, er du seriøs? Ja, 100% sikker. Prøv lige at se det her billede her. Er det ikke virkelig fedt? Det er sgu da ind til gemmerne. Hallo, makker. En del af at være team er, at man deler planerne med hinanden, ikke? Så hvad er det, vi skal? Okay. Men så prøv lige at lytte godt efter. Fordi vi ved, at han var inde på Kontiki bare lørdags, ikke? Så. Ja. Og vi ved, at han kom lidt efter Ritik i år. Kan du huske det? Ja, og? Ja, altså så hvis vi finder ud af, hvor Samuel han tog hen efter det, så finder vi også meget hurtigt. I taler ikke om Samuel, kan jeg gøre? Jo, det var... Det var, ja. Hvor kender du Samuel fra? Ja, altså, han er en af mine trofaste kunder. Kunder? Trofaste kunder. Venner. Ja, trofaste venner. Okay. Nå, men altså, jeg er også på Kontiki i lørdag, så jeg tror godt, jeg ved, hvor ham Samuel tog han bagefter. Bestemt. Nå, ja, altså hvor? Ja, altså, jeg har overhørt ham komme op i noget af et skænderi ude på toiletteren. Det var vist et eller andet med hans kæreste eller sådan noget. Jeg tror, det var Stine eller sådan noget, hun hed. Det er nu. Og så bagefter så jeg ham den anden fyr kom trækken med ham ud af toiletteren og bagefter baren, og så jeg ikke rigtig mere til dem. Så træk? Og hvad siger du, han hed ham fyren, som trak ham ud af baren? Hey, kom med. Kan du lige tættere? Kom. Knaldkim. Knaldkim, siger hey! Shh! Stille ikke også, han vil... Helst ikke have sit navn spredt rundt her i byen, okay? Han er en lille knaldperleren. Den mest berygtede bande her i byen. Bande? Tønt! Hvor kan man så finde ham der Knaldkim her, hvis jeg må spørge? Det navn der, ikke også? Stille med det, det har jeg sagt. I knaldperlerens klubhus. Selvfølgelig altså. Tango Zulu,
Kom ind, Tango Zulu. Det her, det er Delta Whisky. Jeg gentager, det her, det er Delta Whisky. Kan du se noget fra din vinkel? Skifter. Altså, behøver vi helt seriøst at have kodenavn? Skifter. Ja, det gør vi, Tango Zulu. Så jeg gentager mit tidligere spørgsmål. Kan du se noget fra din vinkel? Skifter. Altså, hvad er det helt præcis, du vil have, jeg skal se? Jeg tænkte, et spor af en eller anden art. Skifter. Okay, vil du vide, hvad jeg kan se? Jeg kan se et træ, jeg kan se en busk og en kæmpe rod. Hvad er det? Et kæmpe efterladt hus, der ser herrehjemsøgt ud. Hallo Damien, der er jo ikke noget. Kan vi ikke bare daffe hjem? Hvad du siger, Tristan? Gider du ikke hjælpe mere, eller hvad? Marker. Hey, Damien, kan jeg lige få noget hjælp herovre? Hey, kan vi lige snakke om det? Tristan! Kan jeg byde på en forfriskning? Forfriskning? Prøv lige at høre, dødsmetal. Vi er her for at stille dig nogle spørgsmål, og dem har du bare... Ja, det kan du godt. Det er bare at stikke sådan en kold... Ja. Hvad fanden laver du, mand? Lad mig nu føre ordet for helvede. Nå, jeg er ligesom sidst, var. Prøv at se, hvordan det gik. Hvad fanden havde du gjort, hvis din bedste ven skreg som en lille pige, var? Jamen, jeg havde jo nok prøvet at løse det med ord frem for vold som et voksen menneske. Skrot op, Tristan. Ved du, hvad du er? Du er den største tøs. Jeg prøver bare at nedtone det her. Du prøver. I må lige nøjes med at dele. De andre lige også skaffe nogle flere. Og I havde ikke nogen normal kop? Hvad så, Triste? Hvad der galt, var? Brugger du nu over gæstfriheden, som ham her, den klære knaldkim her, han udviser? Nej, det var altså overhovedet ikke det. Det var det ikke. Nå. Det er en flot kop. Det er en passende kop, synes jeg. Det er min mormors kop. Pas godt på den. Okay, nok hyggesnak. Vi har forstillet nogle spørgsmål, og vi går ikke, før det bliver besvaret. Er det fattet? Fyr løs. Er du klar over, at Samuel Kær blev myrdet lørdag nat? Ja. Du var den sidste, der så ham den aften, ikke sandt? Den sidste, der så ham, før han blev fundet død. Hensede du til, at jeg slåede Samuel ihjel? Ja. Ja, det gør jeg faktisk. Jeg vil aldrig gøre Samuel ondt. Hvis det er sandt, så forklar mig, hvorfor vi er vidner på, at du viste voldelig adfærd imod ham den aften. Efter at I ville komme op og skændes omkring jeres fælles interesse i hans kæreste. At du trak ham ud af baren, hvorefter ingen så noget til Samuel efterfølgende. Kan du svare mig på det, Garage Rock? Det var ikke Stine, vi var interesseret i. Altså, jeg skal bare lige høre. Altså, der er Samuel lige er, altså, i sådan... agtig... altså... Vil du færdiggøre den sætning? Armlæn. Desuden, så er jeg ikke den sidste, der så til ham. Hvem er så? Tag noter. Stine. Stine? Jeg tror, Stine var den sidste, der så ham. Hun havde fundet ud af, at Samuel havde været hende. Utro. Så hun kom og hentede ham lørdag nat, fuldstændig stjernetosset. Det sidste, jeg så til ham, var, at Stine tog ham med ud i skoven. Efter det har jeg ikke set ham siden. Det er alt, jeg ved. Damien! Damien! Vent lige, Damien! Kan vi ikke lige snakke om det her? Snak om hvad? Den møgkælder jeg er grunden til, Samuel er død. Og imens jeg sidder hun og græder og beskylder mig for at være pisselig glad. Damien, slap nu af. Tag det helt roligt, okay? Det hele skal nok gå. Træk vejret sammen med mig. Det hele skal nok gå, okay? Tristan!
Du er ikke min psykolog, okay? Alt du skal gøre er bare at hjælpe mig med det her. Som min ven. Hjælp med hvad, Damien? Hjælp med hvad? Kan du ikke godt se det? Det her, det er jo sindssygt. Det er en sindssyg mission, der. Bare fordi der er en eller anden fyr i lædervest, der siger noget til dig. Så betyder det sgu ikke, du skal tro på det, vel? Faktisk, så burde vi slet ikke have været her til at starte med. Vi burde have været i skole som normale unge mennesker. Og ikke været ude på en eller anden fantasimission. Vågn nu op, Damien. Det er Stine. Hvad? Damien! Stop nu, Damien. Stop. Vil du slippe for helvede? Damien! Kan du huske den tjeneste, du lovede mig? Kan vi godt tage hjem nu? Tristan, giv slip på mig. Jeg mener det. Damien, du bliver ikke fri. Tristan! Tristan. Hey, hallo! Vent lige! Tristan, nej. Jeg er sgu ked af det, jeg... Du må undskylde det, jeg gjorde tidligere. Okay? Altså, det var ikke okay. Men hallo. Hvor mange gange har du ikke også skubbet mig i gyngen i de tidligere dage, ikke? Undskyld hvad? Ja, nu har jeg sagt undskyld. Nu er jeg skal ned på knæ og gentage det, eller hvad? Nu skal jeg lige høre. Ja. Kender vi hinanden, eller hvad? Hallo? Nu vær med at prøve at spille sjov, din tumpe. Selvfølgelig kender vi da hinanden. Vi er bedste venner. Hey, er du okay, Tristan? Ikke rør ved mig, okay? Er du seriøs? Tristan, stop nu for fanden. Vi er de bedste venner. Vi har været bedste venner siden børnehaven. Jeg har aldrig set dig før i mit liv. Jo, du har. Vi så hinanden for vildt lidt en halv time siden. Jo, ja. Jo, vi kan... Du snakker om. Jo. Vent. Prøv lige vent. Prøv at se her. Se. Jeg er jo ikke på det her billede. Tristan, jo, du er. Tristan. Du, stop. Nej, prøv lige vent. Tristan. Ikke rør ved mig, okay? Tristan. Jeg siger ikke rør ved mig!
Tristan! Hey! Tristan! Tristan? Tristan? Vil du ikke komme hjem, lille? Fordi at, jeg er flest ikke alene lige nu. Sig mig, hvad fanden tænker du på, dreng? Har jeg ikke sagt, at du ikke skal ringe til mig, når jeg er på arbejde? Jo, men... alt det med Samuel, jeg kan virkelig ikke være alene lige nu, og ikke nok komme hjem. Praktikant er lige blevet myrdet, og alligevel finder du en måde at gøre dig selv til offeret i den her situation. Du skuffer mig, Damien. Undskyld, far. Ja, tak, ja. Du skal ikke ringe igen. Hallo? Far? Er du i live? Ja. Jeg er sgu da overrasket, at du er, mand. Hvordan... altså, hvordan kan du finde på bare at løbe efter hende på den måde? Tror du seriøst, du er Indiana Jones, eller hvad? Og jeg ved godt, at vi kommer op i et lille skænderi, men... altså, det betyder sgu da ikke, at du bare kan daffe sted sådan der. Du ved da også godt, at vi gør alting sammen. Vi er et team. Er vi ikke? Altid, Tristan. Altid. Nå, men siden jeg kan høre, du er langt fra livløs, så må du vel betyde, at du har fundet noget? Jeg forstår ikke, hvad der sker.
Jeg forstår ikke, hvad der sker. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Slap af, jeg er her. Jeg er her nu. Jeg er her for dig. Du er ikke alene. Jeg ved ikke. Jeg var virkelig. Jeg var bare ikke din ven. Hvad så virkelig? Din virkelighed er, at du er ensom. Du har ingen mor. Din far elsker dig ikke. Der er ingen, der smiler tilbage til dig på gaden. Og der er ingen, der svarer dig, fordi du skræmmer dem. Nej. Du søger konstant frihed fra den virkelige verden, men du graver kun dig selv dybere og dybere, mens du forvolder skade til dem omkring dig. Nej. Du bliver nødt til at komme tilbage, Damien. Hvorfor skal jeg tilbage til virkeligheden, hvor du ikke er? Jeg var aldrig i din verden. Jo. Men det betyder ikke, at du ikke stadigvæk skal tilbage. Hvad er pointen? Du sagde det selv. Jeg har ingenting. Jeg vil altid kunne være fanget. Det er du tager fejl, Damien. Vi to har en gave kun meget få besidder. Frihed. Til at vælge vores egen virkelighed. Hvor I indleder skåret drøm. Det er her, du fanger os. Vi hedder Radio Bosworth, og mit navn er Carl Vestergaard. Vi kan fortsætte den dejlige mandag morgen med det nyeste hit fra Sons of the Dragon, Insider View. Ja, du hørte rigtigt. En sikker klassiker. Jeg er frem til klokken 10, og fra 10 til 11 får studiet besøg af en speciel gæst, som nogen måske kender fra science fiction-serien Crash, truslen fra det sorte hul. Mere om det efter den her. Søster, slå mig ihjel! Vi afbryder denne broadcast for at meddele, at kl. 04.24 i morges blev to unge drenge ved navn Samuel Kjær og Tristan Holm fundet døde i Fugleskov. Politiet rapporterer dødsårsagen som drab ved knivstik, og de har endnu ingen mistanke om, hvem morderen er. Play for me.
to walk alone, but you're used.